Jeg har startet. Det er jo bare nice. Goddag YouTube. Goddag. Lol. I dag spiller vi sgu World of Tanks. For det er det, vi lige har lyst til. Okay, jeg kører til venstre. Nej, det gør jeg. Jeg kommer dig. Så skal vi lige afknippe nogle dyr. Det kunne være nice. Fuck. Lorte blokkers, mand. Nå, Lennart, hvad kører du i? Så 34. Nice. Ved du sgu da. Hvad siger du? Det ved du godt. Nej. Nå, okay. Nice. Så det er jo bare nice. Nå. Jeg skal fandme ud nok nu. Åh, lækker. Hell crab. Er det over Hellcrab. Hell dog. Til 25 tur. Fuck, der er mange her. Okay. Nå, de kører alle sammen det her. Napples. Nej, det skal jeg bare ikke. Lol, der ramte ikke. Okay, jeg skifter ned til 29 der. Vi kan lige ramme ham hvis der er, så. Pisse ramte ikke. Fucking lorte. Ah, that hellcrab. For helvede rammer jeg en skid. Okay, på lige så til højre derovre. Skal vi lige pille ham. Fucking track. Names. På lige skydes ned til 25 der holder over. Han skal lige Okay. til 29 derovre. Okay, jeg kommer lige hurtigt ned til dig. Fuck man. Holder dem. Yeah, som elementer. Nej, men. Hvis den er til 29 kommer op igen, så skal vi bare lige good for dem. Oh, fuck. Hvor mange FPS er det? 18. Hold jeg 30. 18. 18. Fuck, man. Lækker fandme. Hvad spørger du ikke der? Nu computer. Nice. Bare nogle honning og sådan noget. Og det er easy win der her. LOL! Jeg tog ikke engang det sidste. LOL, men vi. Ja, okay. Vi nakker dem. Om vi gør. 7-1. Der er en til 28 der er noget. Bum. Jeg har fucking kun track ham, mand. Fed dyr. Jeg har ham. Nice! Okay, man. Nice, man. Nice. Better cap fast. Nej. Hvis det var en super rabbit. Fed map. Der er en hellcrab igen derude, mand. For helvede af dem. Fuck, jeg har ikke engang skadet nogen endnu. Har du Mother ikke? of crab. Nej. Ja. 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 Jo. Men eneste jeg kan sige, det er for EM. Så. Nice.
Skal vi ind i kaber lige om lidt? Ej, det gider vi ikke. Vi nok alle sammen. De er over i skoven. Nu er en af dem. Til 34, man siger, se det i B9. Okay, første gang jeg ramte ind nu. Det var dejligt. Det gav et sus i maven. Hold! Penetration, ingen damage. Standard. Totalt. Køber, den holder lige nede. Der kommer til 34 minutter level. Altså, skal vi lige goodfight ham, eller hvad? Ja. Ja. Nej, ja, Lennart. Lennart. Ja, du kan lige komme herned. Vi skal lige... Ja, altså, den skal ellers bare have noget Gaddafi nu. Bum. Nice. Good fucking game. Good fucking noob game. Nice. Det var det, YouTube. Tak for i dag. Tak fordi I så med, og husk at subscribe, og husk at gøre det. Minecraft. Noob. See you.